God aften. Så er der lige en lille video der. Jeg er ved at læse om kampvogn igen. Sådan en tysk Leopard 2 kampvogn. Det er den Danmark har faktisk. Med klokken også 7. Så jeg mangler lige at læse færdigt. Nej, det er sådan nogle Leopard 2 Danmark har 44 af dem. I den sidste version, der hedder 2A7. Altså Leopard 2A7. Nå, 44, ikke? Vores 10 er sådan nogle, kan lægge brolægger, bricklands. Og for os, der er faktisk noget nyt på vej der. Der er 10, noget der kommer på 2025. Der er 2 ARV, som jeg ikke ved er for noget. Der kommer også 6 med der. Men altså hele Europa, alle de her lande i Europa er jo travlt med oprust på grund af den krig i Ukraine. Jeg skal lave noget dansk video senere i dag, tror jeg, om den Leopard 2 kampvogn. Som jeg tænkte på, at det brusen lukker kl. 8 om 10. Jeg tænkte på, at der lige kunne være en eller andet billig færdigret, måske 15-20 kroner eller andet, vi lige kunne spise. Det er så, at brusen har sådan en kølekumme med sådan nogle datotilbud. Der var noget økologisk salat i går til 1 krone, som jeg nok burde købe. Jeg gad ikke at købe det. De har også sådan en god kolefærdsmagt, superkoster 3,75, så er der sådan noget. Så hvis der ikke til noget salt, så kan vi lige købe sådan 2 cola. Du kan købe 2 af dem. Og det er det der datotilbud brød her. Så det er at ligge her lang tid. Altså den 4. dag. 3. hvor kan det så i går? Men jeg har kaldt videoen her, tanken blev søndag, så hver uge, mange år, jeg lavede sådan en video, der hedder tak for den uge, det er sådan en video slut med på. Men det må blive sådan en kombineret video, nu er god af døren. Så det har været i hvert fald en meget vigtig uge, fordi det er den her uge, jeg har betalt. Fået min førtidspension ubetalt. Det er jo søndag den 4. Så det er jo hele den uge her. Startede mandag her den 29. Og onsdagen sidste uge, eller denne her uge her, fik jeg jo min førtidspension. Betalt regninger torsdag. Jeg kom igennem weekenden, jeg har været badedag, blev barberet og vasket op og sådan noget, som starter en ny uge i morgen. Men jeg er ikke bag nogen regninger. Jeg mangler at betale 1700 til den der shopkredit. Det er 2 forskellige datoer næste uge. Så mangler en boligomskrivning lidt under 200 kroner. Der er penge klar til det. Men jeg har så snart nærmest kun 600 kroner tilbage af mine førtidspensionpenge. Så mit Mastercard virker ikke lige nu. De er ved at lave noget vedligeholdelse på server eller på deres... Det der kredit, de lavede, så derfor den ikke virker i går. Så den virker så fra i morgen eller overmorgen og så. Så jeg må prøve at komme ud af den der situation. Men hvor jeg er økonomisk krise hver eneste måned, nødt til at få sparet nogle penge op. Jeg må få sparet nogle penge op, så når der er 1.000 kroner. Det er den her 10 år gammel. Trøjen lugter helt jordslået, der har ikke været vasket 10 år eller så. Men vi kan ikke tage afsted sådan her, ud til at få nogle sovskål. Så vi lige skidt til nogle sovs. Så det har været en vigtig uge. Jeg er ved at drikke noget cola nu, så lad os lige få en tår cola. Så det var det. Jeg får på vejen efter et glas. Så lad os bare gøre det.
Så lige gå og kigge forbi brugsen og kigge efter billig mad, og så til Lidl og købe to cola eller sådan. Så den der cola fra brugsen er super god. Og det er også sådan en light, det er sådan, jeg godt må drikke. Det er sådan en light, der er no sugar, men nu kæmmer her så dårligt. Og jeg kan se, nu smager faktisk rigtig godt med. Og det har jeg ikke 2 liters. Desværre den koster med 3,70 kr. Eller sådan. Så for kun 2 kroner mere, kan jeg få 3 gange så meget, sådan en 1,5 liters. Nej, den koster 3,70 kr, så den her koster 5,95 kr. Sådan en 1,5 liter. Så for kun 2,20 kr. Mere kan jeg få sådan en. Der er 3 gange så meget i her. Så det er rigtig god cola. Så vi køber bare en af dem her, eller 2. Hvis der ikke er noget mad, så... Så lad os komme ud på en, men det er også, at der er franske hotdog på tankstationen. Jeg kan også stikke det her kamera i lommen her. Vi står og optager lige på tankstationen. Så det er en god idé, når man er YouTuber, det at have et kamera med sig. Så lad os komme ud der. Jeg ved aldrig med YouTube, så står og spiser en eller anden pølse tilfældig i aften. Jeg kan godt være sådan en video lige pludselig. Kan få 50.000 videoer engang, eller ikke video at vise her. Det gør andre YouTubere, der sidder bedre pizza eller burger, så får de flere 100.000 visninger. Men de har også, hvor man har flere 100.000 subscribers. Så det er derfor det er godt at have mange subscriber, fordi så får man jo, man får lidt flere visninger sådan gennemsnitligt. Altså for nu havde jeg 16.000 subscriber, jeg havde 30.000. Så vil alle mine videoer måske få 500 visninger, uanset hvad jeg uploader. Der er masser af 9 videoer der, og en her, så det er 500 gange, jeg skal sidde og klikke. Så, nu kan jeg lige få lidt, inden jeg cykler afsted, så. Så, der er ikke andet end at fortsætte. Jeg skal betale, hvad der mangler næste uge. Så jeg må lige slå en bremser i med at bruge penge, fordi der er en lang måned. Men jeg har jo den der shopkredit også med Mastercard. Så jeg vil ikke finde det frem endnu. Men det kan godt være, næste uge er nødt til at finde det der Mastercard frem til min shopkredit og kode og sådan noget. Fordi der står mange tusind på den. Der står snart over 6.000 på den. Så jeg vil cykle til brusen og Lidl.